Nu pakker vi ned. Hvordan synes du, det går? Jeg synes, det går fint. Ja. Det er en god model, vi har i dag. Synes du ikke, modellen er meget besværlig? Jo, ekstremt. Men sådan er det med de stjerner der. Ja. Det kommer også for sent. Ja. Men dog meldte modellen ud, at der var forsinkelse lang tid i forvejen. Det er rigtigt. Hvordan vidste du egentlig, du var forsinket sådan en halvanden time før? Vidste jeg bare. Sådan er det typisk med mig.